Skå, mine damer. Jeg gav lige min kat et kæmpe chok. Sorry, det var ikke meningen. Jeg er bare hype i dag, okay? Fordi det er fredag. Og vi har ikke lavet fredagspækkerne i sidste to gange. Det er for dårligt. Det skal der også om på i dag. Så derfor, mine damer her, så har vi... Der står vi har to pakker. Det er sådan lidt antiklimatisk. Vi har mere end to. Jeg tror, vi har 10 pakker. Men det er fordi, nogle af dem er de her to player picks. Året, der gik. Okay? Jeg er spændt. Dem venter vi selvfølgelig med. Kan man vente med dem? Det går ud fra, vi kan. Kan man ikke vente med dem? Ja, skal jeg åbne dem? Skal jeg åbne dem, før jeg åbner mine pakker? Are you kidding me? Okay, så vil jeg sige, at vi gør det sådan her. Jeg åbner de her to først, men jeg lægger dem ind til sidst i videoen. Okay? Så, ja, I'm sorry. Jeg ved godt, der er sikkert nogen, der tænker, nej, vi springer hen til slutningen af videoen. Hvis I gør det, fair nok. Men hvis I er nogle real OGs, hvis I er nogle kæmpe chefer her på kanalen, så se selvfølgelig lige den første del, hvor jeg rent faktisk åbner pakkerne. Så, ja. Lad os gøre det. Okay, så inden vi går ind og åbner de to player picks, så kan I se, at vi har i alt 10 pakker. Det er ikke de vildeste pakker, men it's something. Det er en fredags pack opening. Det er charmen ved det. Jeg tror, har vi smukkig i pakke? Fuck, det har vi, så det kan vi ikke engang gøre. Okay, ja. Altså igen, som jeg siger, det er charmen ved det. Vi hygger os. Skal vi bare gøre det? Come on. 85 plus spiller. Ja, tjek. Lad os se, hvad vi får. Noget fuldstændig elendigt. Oh yeah, that's how I like it. Vi får Ariola. Woo! Vidste I godt, at Ariola også er ordet for, ved brystvorten? Så vidt jeg ved, så er det den lille del rundt om, den der sjove lille prikket del. Vidste I godt det? Fun facts with Kraus. Hey! Fun facts with Kraus. Woo! Ja, anyways, vi gemmer ham i klubben, og vi har videre til næste pakke. Det var ikke så færdig godt det der. Vi har en enkelt guldpakke. Helt standard 5k pakke. Come on, det er her de store ting kommer frem. Eller noget, de store ting kommer frem. Det lyder bare sådan lidt, som om jeg tænker mig at tage min pakke frem. Just kidding, den er ikke stor. Vi har en premium guldpakke, en premium spiller guldpakke, en lille sjældent guldspillerpakke, en mega pakke, en elektron spillerpakke, en blandet sjældent spillerpakke. Okay, ja, yeah, anyways. Skal vi bare åbne den? Vi åbner den her blandet sjældent spillerpakke, hvor der er 4 sølv, 4 bronze, 4 guld for some reason. Lad os bare komme videre. Oh, et board, hey. Er det Tadic? Fra AX? 4 fish rated? Ja, ja, vi. Det tager vi da. Det tager vi da. Første pakken. Ja, den er der ikke så meget at gøre ved. Den, ja. Ja, nej. Så har vi de her to premium guldpakker, 7,5 kubaks. Okay, let's go. Åbne en masse af dem. I løbet af årenes løb, og så jeg skulle lige til at sige, det er aldrig rigtig noget godt, man får i den. Heller ikke her. I hvert fald ikke lige den første. Men så er det godt, vi har en til. Come on! Ja, det var også trash. Wait. Hold on. Har I hørt om den fucking geniale sponsor, der er her på kanalen, Enable.com? Det har I ikke. Okay, lad mig fortælle jer om den. Hey, let's go, Enable.com. Skud til dem, det er dem, der sponsorerer videoen her i dag. Link til dem nede i beskrivelsen. Enable.com, hvis I ikke allerede ved det. Her kan I se det geniale hjemmeside, man kan. Og det lyder bare som om, det er mig, der sådan prøver at være overhype og sælge det. Nej, det er faktisk legit genialt. I kan se, hvis I vil ind, mangler noget PlayStation Plus. I kan købe det her, 18 euro. Det er literally billigere, end hvis I skulle købe det inde hos PlayStation selv. I kan også købe 12 måneders PlayStation Plus. I kan købe hvad som helst. I kan købe spil. Ting til spil, som for eksempel det jeg plejer at gøre, PSN gift cards. Det er herinde jeg køber mine 4 points, når det er, fordi det literally er billigere. Det her det har været sådan 50 euro, det var, hvor meget det? Jeg ved ikke om det er 360 kroner, 380 kroner måske. Det er en 20 du sparer, men det lyder måske ikke meget. Men det er bare meget i linken, når det er herinde du køber det fra hver gang. Så jeg har skud til dem, link som altid nede i beskrivelsen. Jeg har en rabatkode derinde til, den hedder Krause FIFA. I får 3% hvis I bruger rabatkoden. Er det meget? Nej, det er det ikke. Men er det bedre end ingenting? Hell fucking yeah, det er det. Plus, I støtter mig personligt ved at bruge koden. Så tak til jer, der gør det. Tak til jer, der har det og bruger koden. Jeg sætter utroligt stor pris på det. Anyways, lad os komme tilbage til videoen. Okay, vi har en premium jumbo guldpakke. Lad os prøve at åbne den. Lad os se, hvad der gemmer sig nede i. Jeg skulle lige tage be hype. Jeg tror, det var walkout. Det er kun et board. Det er Munjain. En 3-fish rated Munjain. Okay. Ellers noget spændende? Absolut overhovedet ikke. Niks.
Slet ingenting. Oh, wow, wow, wow. Hvad var det? Lige så vi pakket der. Vi pakkede lige Vinicius. Let's go. Men altså, det var godt nok Araujo, men altså, hvis du lige tjekker hans baglomme, så ligger der nok lige en Vinicius dernede i, eller sådan noget. Så I'll take it. Vi har kun 4 pakker tilbage, og lad os gå med den her elektronspillerpakke. Lad os få den ud af verden først, der får vi nogle sølvspillere i. Det kan vi ofte ikke rigtig bruge til noget helt stort. Vi kan heller ikke bruge noget som helst af det, vi pakkede af guldspillerne heller. Det var da godt nok tragisk. Jesus Christ. Okay, nu prøver vi igen, fordi se, de her pakker er der det mindste garanteret rating i, så hey, ja, så nu ved vi, at vi garanteret får minimum en 80 rated i den her, det vil sige, vi får en 80 rated. Det er sådan, det fungerer. Vi får en 80 rated. Det har kortet nu. I kan ikke snyde mig. Vi får en 80 rated. Vi får en 80 rated, ligegyldigt hvad jeg sagde. Jeg mener 83 rated. Vi får en 83 rated lige meget hvad. Let's go, jeg callede den ind. Come on, man. I får nemme at læse, yeah. I får nemme at læse. Oh well, vi er to pakker tilbage. 82 plus er vi garanteret, så igen, vi får... Vi er garanteret en minimum 82, hvilket sige, vi får en 82. Jeg har callet den. EA, igen, jeg har luret jer. I kan ikke komme udenom det, altså. Jeg har luret jer. No way, giver os noget som helst godt, vi får en walkout. Okay, vi fik en walkout støtning. Well... Han løber færdigt hurtigt, okay. Overskåret har ikke faldt over sig selv, mens han løb der. Toxic. Ja, okay, vi får en official storytelling her i den walkout. I'll take it. Det er faktisk ikke så skidt igen. En lille Bonuccias. Som ikke skal med til VM. Det er lidt vildt at tænke på. Ja, Osimhen, Boateng kan vi sende ned til Kyksal. Det er sådan, okay, hey, det er faktisk ret decent. For en højrated spiller her. Det kan også noget. Official storytelling. God gammeldags foder, og så har vi megapakken, 35k penge, plus 82 i vurdering minimum. Kom med det, EA. Let's go. Woo! Hey, vi fik Hurricane. Hey, let's go, 90 rated. Jesus. Oh, okay. Igen, det var fordi, det er sindssygt hype. Altså, Hurricane, han går ikke for en skid, men 90 rated alligevel. I'll take it, fuck, han står tæt på, men han er stor. Han er almighty. Fuck, jeg vil gerne kysse med ham. Dejlig mand. Let's go, Harry Kane. 90 rated. En af de højeste spillere, vi har pakket i år, faktisk. Okay. For en lille cheeky Cavani også ligger sig. Okay. Faktisk ikke så dumt igen. Jeg ved, han egentlig går for Harry Kane, fordi altså, hans rating må vel trække prisen op, fordi han er god til foder og sådan noget. Ja, yeah. Yeah, okay. Jeg gætter altså ikke sådan 40-50k. For en 90 rated spiller, det er selvfølgelig lidt trist, men oh well. Okay, men det var vel så det. Ja. Yeah. Så nu er det jo så til den sjove del, hvor vi skal åbne Foots. Fuck, jeg kan huske, hvad det hedder, så jeg ikke laver en sjov transition. Vi skal åbne det der lad os bare komme videre. Wow, pakkerne er blevet åbnet. Woo! Det sjove er, jeg sidder og optager det her. Sjov nok, jeg har ikke åbnet pakkerne endnu, når jeg optager det her, fordi jeg optager det her først, men lægger det ind til sidste video, så det kan være, at jeg i pakker ikke har fået en skid, og så er det lidt mærkeligt, at jeg sidder og hype lige nu. Det kan også være, at jeg har fået noget fuldstændig vanvittigt i pakkerne, og så er det som om, jeg ikke er hype nok. Det kan være, at jeg har fået fucking, I don't know, et eller andet fuldstændig sindssygt kort, og en eller anden icon eller sådan noget, og så sidder jeg bare her sådan lidt, jeg ved ikke, hvad jeg har fået. The world is a bit akavet. Anyways, jeg håber, at det blev godt. Vi skal lave de her to, spillere. Jeg ved ikke om der rent faktisk er en mulighed, hvordan man kan undgå det. Please, hvis I ved det, så skriv det lige ned i kommentarfeltet. Men ja, lad os gøre det. Vi har to af dem. Og der gik player picks. Let's go. Vi tager den første her. Come on. Den der Aubameyang. Ja, den er ikke faktisk ikke helt dårlig. Etebo er faktisk også decent nok kort. Den der CM, det er faktisk ret godt all-round kort. Dante tager vi sjovt nok ikke. Det er overhovedet, jeg ved ikke engang, er det Runebreakers? Er det Ones to Watch? Jeg har ikke styr på det længere. Honestly, jeg har ikke styr på alle de her kort designs, men det der Aubameyang kort. Det er Flashback. Er ikke det hedder? Moment hedder det. Okay, det går vi med. Jeg synes faktisk, det er ret decent. Det kan noget. Hold rating også underkøbet, hvis det nu endelig er. Okay, første. Og vi tager det næste. Come on. Let's go. For fuck's sake, det var da godt tragisk. Hold da kæft, det var tragisk. Wow, en af vores playpicks er ham her fucking Browers. Sheesh. Ja, men Galeno er, I don't know, ikke så fantastisk heller. Davis, han fundet Davis Plastermont kort. Det er jo ikke dårligt. Det er jo ikke dårligt, men jeg havde håbet, at han var noget bedre. Oh well, det var de to, vi fik. Yay. Ja, nu håber jeg virkelig, pakkerne er åbnet før var bedre end det her. Hvis pakkerne før var shit, hold nu kæft.
Ja. Jeg tror lige nu, jeg går ind rent faktisk åbner pakkerne og optager dem. Og så må jeg så lave en outro, når jeg rent faktisk ved, at jeg har fået i dem. Ja. Det her, det er en meget mærkelig video. Oh well, jeg har så lige nu rent faktisk åbnet mine pakker, som er lidt sjovt igen, fordi I har set mig åbne pakkerne, før jeg har åbnet min... de der plapiks, men jeg åbnede plapiksene rent faktisk selv, før jeg åbnede pakkerne. Det er forvirrende, men ordentligt set vil jeg sige, okay. Plapiksene kunne have været meget bedre. Det var ikke fordi, jeg synes, det var katastrofalt. Eller tubi, det ved jeg ikke. Var det katastrofalt? Honestly, jeg har faktisk ikke rigtig nogen idé. Jeg ved ikke rigtig, hvad fanden der ville være godt eller skidt. Det må I være dommer over nede i kommentarfeltet. Men ja, det var i hvert fald det for den her lille, fine, finurlige pack-opening. Hvor jeg vil sige, selve pakkerne var okay. Højrated spillere. Vi kan bruge dem til noget SBC i fremtiden. Come on. You know how it is. Ja, yeah. Anyways, det var faktisk det for den her video her, så ja, andet jeg kan sige igen. Selvfølgelig som altid, tusind tak for alle sammen. Hvis I nød videoen, glem ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til YouTube mere. Og vi ses.